Carl Christian Pedersen, 35 år, skibsassistent. Heidi Dahl Jørgensen, 29 år, kok. Søren Trebien, 49 år, maskinchef. Jens J. Jensen, 40 år, skibsassistent. John Ingemann Jørgensen, 55 år, faglært skibsassistent. Hvert år rammes over 500 af dine kolleger i dansk søfart af en arbejdsulykke. I bedste fald handler det om sygedage. I en del tilfælde handler det om varige men. Og i alt for mange tilfælde handler det om, at arbejdet som sømand er definitivt slut. Men heldigvis, ulykken rammer jo altid de andre, ikke? Selvom statistikken viser en lille bedring, er der stadig alt for mange arbejdsulykker inden for søfart. Mange af dem betegnes som hændelige uheld. Så måske skal vi simpelthen leve med, at det er et farligt job at være sømand. Vi skal ikke leve med, at det er farligt at være sømand. Der er ikke noget, der hedder hændelige uheld, og det bør der ikke være, fordi alt har en eller anden forklaring. Ofte kan det være ganske indviklede årsager, der er til ulykkerne, men på en eller anden måde er der nogle forhold, som gør, at ulykken den er sket, og det er trods alt noget, som vi på et eller andet plan har indflydelse på. Men når vi har indflydelse på det, hvorfor sker uheldene så stadigvæk? Hvad siger Søfartsstyrelsen til begrebet hændeligt uheld? Jamen, hændeligt uheld er jo til syvende og sidst kun et spørgsmål om, hvor langt man følger årsagskæden ud. Hvis man går helt ud og samler alle faktorerne sammen, så tror jeg, at man vil komme frem til, at der i virkeligheden ikke er noget, der hedder hændeligt uheld. Det kan handle om uddannelsesniveauet, erfaringsniveauet, rederiets sikkerhedskultur, selvfølgelig de udstyrsmæssige og konstruktive forhold på skibet, skiberens indstilling til de her ting, osv. Så jeg tror ikke, der er et enkelt svar på det her. Jeg tror ikke på, at der er noget, der hedder i og for sig hændeligt uheld. Der er altså enighed om, at hændelige uheld ikke eksisterer. Det vil med andre ord sige, at der ikke er ulykker, der sådan bare hænder af sig selv. Altså er der altid en eller flere årsager, når der sker en ulykke. Kan vi finde frem til årsagerne og fjerne dem, kan vi også forhindre, at ulykkerne sker. Lad os vende tilbage til vores uheldige søfolk. Lad os se, om vi kan finde årsagerne til, at de kom galt af sted, og lad os overveje, hvordan ulykkerne kunne være undgået.
Der sker det kl. 8 om morgenen, så går vi ned til mønstring dernede, efter vi har fået noget morgenmad og det ene andet. Så kommer jeg ned til førstmester, og så får jeg en opgave, jeg skal lave. Og ja, så får jeg at vide, at jeg skal bære nogle flasker ned og få dækket af. Vi har fået noget stores, og vi skal sejle, og det skal gå rimelig stærkt, og vi er få folk ombord på skibet. Ja, så har jeg båret 5 flasker ned, og de bliver tungere og tungere. Og jeg går og leder efter det der hjælpeværktøj. I mellemtiden har jeg også hjulpet, at der har fundet, prøvet at se, om jeg kan finde det, men det er i stykker, og det er ikke på sine pladser. Og så spørger jeg nogen, de ikke vil give mig en hjælpende hånd, men der er ikke nogen, der vil give mig en hjælpende hånd, fordi de har alle mulige andre opgaver, der skal laves, fordi vi er på vej ud igennem havnen, eller vi var ude at sejle. Så flaske nummer 6, så ryger jeg på rev albuer med flasken, den er halvvejs ned ad lejderen. Og ja, det er ikke noget ved, men der ligger jeg nede på jerndækket der og har flasken tværs ind over mig. Og jeg havde jo slæden til at køre, og jeg havde kniven til at køre. Og jeg stopper slæden, men kniven kører stadigvæk. Og der skal jeg så lige skifte kød. Og jeg havde så ikke set, at kniven ikke havde skåret det helt over, så der hang faktisk en strimmel ude på den anden side. Og det havde jeg ikke set. Og da jeg så tager den rest, som jeg skulle have skiftet ud, der ryger den strimmel, der hænger på den anden side, den ryger ind i kniven. Og der ryger mine fingre så med ind og bliver skåret over. Det var sådan nogle rimelig tykke skiver, det var derfor, det kunne ske, fordi at skiverne de var 1,5 centimeter tyk. Og hvis det bare havde været en almindelig tynd skive pålæg, så havde det jo ikke kunne gå så galt. Vi går ind og tager vores overlevelsesdragter på og går ud til båden. Vi opgår den agterste suring og går så begge op i båden. Søren han går frem i båden og tager den forreste suring. Og i det øjeblik, det sker, der kan jeg så høre, at der bliver startet fra hydraulikken til selve udsætningen af båden. Og manden, der egentlig tænder for hydraulikken til selve udsætningsarrangementet, der er vel ikke noget forgjort i, at han tænder for det. Men fejlen ligger så i, eller uheldet ligger i, det meningsløse ligger i, at han kommer til at læne sig over betjeningshåndtaget. Søren kommer agter ud igen, for normalt er det sådan, at vi begge to opholder, eller begge de personer, som er i båden, de opholder sig agter i båden, når den bliver udsat eller taget op igen. Søren han bukker sig ned for at tage landstikket, strømmen til batterierne, og i det øjeblik, der vælter båden. Det er sådan, at den har jo sådan set læner sig kun op på den ene side, de her FRB, så for hurtig udsætning. Men da Daviden ikke er kørt ud, så vælter båden simpelthen først op i holderen. Den rejser sig op, så den kurer faktisk ud med agterenden og stævnen helt op. Hvorefter den svinger ud over skibssiden. Kurer hen langs skibssiden med sin styrbordsside. Og Søren han bliver så fanget mellem FRB-bøjlen og en bøjle, der sidder på skibssiden. Vi skulle kort op om morgenen, inden vi skulle sejle. Og der sker så det, at kajmanden han lader trossen gå på kajen.
Og jeg begynder at hive trossen hjem. Og da jeg så er i gang med at hive, så slipper han trossen på kajen, så den falder ud over kajen. Og det vil sige, lige i det jeg hiver, så får jeg det der ryg af de der 3 meter trods, der falder i vandet. Og det bevirker så, at jeg får et ordentligt smæld i begge mine arme. Så kommer jeg ned til båsen, og så siger han, at vi skal lige op og reparere noget op i skralderummet. Og jeg siger, at det er da helt okay. Jeg kommer derop, og vi kommer op, og så siger han til mig, at vi skal lige have de der loftplader sat nogle skruer i dem, så de hænger nede, så de ikke hænger og blaffer. Og så siger han, det er okay, og han giver mig så sådan en, som man sætter på vinduer til at holde vinduer med. Så siger han, du kan hive ned i den, og så holde dem ned, og så skruer jeg dem fast. Og der står jeg så op på kanten af sådan en garbiskande der, eller skraldespand, eller kald mig hvad du vil. Så jeg gjorde det, han sagde. Hoppe op og holdt den ned. Og der ville skæbnen altså, den slipper derop, og så ryger jeg jo ned og smadrer mine skuldre og min albue. Og det var ikke særlig smart. En beskadiget skulder og albue, som John måske kommer til at kæmpe med resten af livet. Det var konsekvensen af, at en tilsyneladende ufarlig arbejdssituation udløste en tilsyneladende banal arbejdsulykke. Og eksemplet er langt fra enestående. Første, anden og tredje og fjerde linjehvirvel i min ryg er smadret totalt. 0,5 millimeter for, og jeg siger millimeter for nervecentret. Så tæt er det på. Jeg kunne være lam fuldstændig totalt i dag. Selvom de fleste ulykker kun tager et øjeblik, kan følgerne være livsvarige. Jeg kunne godt se, at der var blod op i loftet, og der var blod over det hele. Og jeg kunne mærke, at fingerspidserne de var skåret af, altså fordi at jeg kunne mærke, at det blev koldt ind i fingeren. Men det er ikke altid, man mærker konsekvenserne af ulykken øjeblikkeligt. Jamen altså, lige i det, at sådan noget sker, så tænker man jo, at jamen altså, du har fået lidt ondt i armen, ikke? Og der er nok ikke sket noget, vel? Det går over af sig selv, ikke? Ligesom så mange andre ting. Men det gjorde det her altså ikke. Nej, det gjorde det ikke. Jens måtte gennemgå en operation i armen, men han undgår formentlig varige men. Sørens ulykke med FRB-båden derimod fik meget alvorlige konsekvenser. Det er lykkedes så med fælles hjælp at få Søren ud af båden, og vi går i gang med at give førstehjælp ude ved siden af båden. Og efter en 3-4 minutter, så bærer vi så Søren ind på broen og fortsætter med at give hjertemassager og is. Skipper han tilkalder hjælp. Den kommer så fra Sverige, en redningshelikopter, men desværre lykkedes det ikke at gøre noget for Søren. Ja, han er simpelthen blevet slået ihjel. De ulykker, vi har set der er ingen tvivl om, at de kunne vel nok alle sammen have været undgået. Men selvfølgelig er det altid, skal man altid være varsom med at være for bagklog og se i bagspejlet og sige, hvordan man så skulle have gjort i den konkrete sag for at forhindre dem. Men nogle af dem, der spørger der jo dels tekniske forhold, altså indretningsmæssige forhold, som man må sige er uhensigtsmæssige, hvor der for eksempel kan ske aktivering af noget spilværk, som man ikke havde var tilsigtet, at det for eksempel skulle aktiveres. Det er nogle rent tekniske forhold, som gør sig gældende der. Men det er klart, at det vil ofte være bagklogskaben, der gør sig gældende der. Men selvfølgelig må man jo altid se på, om der er nogle tekniske forhold, som har været medvirkende på den ene eller anden måde til en ulykke, den sker. Og tilsvarende må man med de menneskelige forhold i hver enkelt tilfælde vurdere, om der rent faktisk var noget, som kunne have været mere hensigtsmæssigt. Og der kan det jo for eksempel, når vi ser på den ulykke, som blev nævnt omkring arbejdet med fortøjning, at havde kommunikationen der
været mere hensigtsmæssig, sådan så at vedkommende havde kunnet forudse, hvad der ville ske, eller hvad var ved at ske, ja, så ville sådan en ulykke formentlig kunne have været undgået. Ulykker kan altså undgås, men som det jo også nævnes, er det altid lettere at forklare tingene i bagklogskabens lys. Derfor er en af metoderne at bruge near-miss-situationer som erfaringsgrundlag. Det værktøj bruger f.eks. Mærsk Contractors, så vi har spurgt dem, hvordan de opfatter begrebet near-miss. Near-miss, det er en ulykke uden konsekvenser. Ganske simpelt. Altså, og hvor en ulykke, det er, hvor der sker en ulykke, hvor der er en konsekvens, og det kan være personbeskadigelse, eller det kan være vores ejendom, det kan være vores omdømme, eller det kan være vores omgivelser. Mon ikke de fleste har været i situationer, hvor det har været lige ved at gå galt, hvor de har været tæt på. Hør bare denne near-miss-situation fra Jens. Ja, jeg har engang, og det var måske også lidt min egen skyld, men det var altså sådan, at jeg kunne ikke køre spillet, mens jeg skulle have trossen på kapstanden. Og da vi så skulle hive den hjem, så står jeg faktisk og hiver lidt i trossen, så den bedre kan komme på kapstanden. Og der står så en maskinmester og kører med spillet, og så er det meningen, at han skal køre lidt og stoppe, og køre lidt og stoppe, ikke? Men det ved jeg ikke, hvad han tænker på. Lige pludselig så glemmer han det, og så kører han bare, ikke? Og så er mine fingre på vej ind i spillet, ikke? Så jeg får revet dem ud, og så er det kun mine handsker, der sidder derinde, ikke? Hvis den slags tæt på situationer registreres og bruges som erfaringsgrundlag, er der gode chancer for at fange farlige arbejdssituationer, før ulykken sker. Det bør være en del af sikkerhedskulturen. I forordet til Søfartsstyrelsens handlingsplan siges det, intet ville være mere fremmende for sikkerhed og sundhed til søs end udvikling af en sikkerhedskultur. Reder og skibsledelse må være med til at udvikle denne kultur, men hver eneste medarbejder skal selvfølgelig være med til at holde den i live. Hvem skal tage initiativet? Det skal starte fra toppen. Der skal være en forpligtelse fra ledelsen. Det er det vigtigste, og den skal sive ned gennem hele organisationen. Vi har gjort det, fordi at vi synes, at det er et meget vigtig del af vores forretningselement, at vi kan bevise, at vi har nogle gode sikkerhedsforhold. Det gælder både over for myndigheder, og det er både de danske myndigheder og også myndighederne rundt omkring i andre dele af verden. Det er en vigtig del af de kontrakter, vi indgår, og så er det selvfølgelig også i vores egen interesse, fordi at hvis det er sådan, at du har en dårlig sikkerhedsstatistik, så er det også sværere at komme ind og lave forretninger. Og en af formålene med det her, det er jo at få en skilling ud af det. Og selvfølgelig må jeg også sige, at det er også vigtigt, at vi har en arbejdsstyrke, der har et godt sikkerhedsniveau. Det giver en bedre arbejdsplads. Og at det er dyrt, det er jeg ikke enig i, fordi at ulykker, de er nemlig dyre. Hvis der er sådan en firma, at de regner med at skulle have tjene 10% af deres omsætning, og så de får en ulykke, der koster 50.000 kroner, så skal de forøge deres omsætning med 500.000 kroner for at tjene ind til den ulykke, der koster 50. Der er altså også god økonomi i sikkerhed. Udover de menneskelige aspekter kan det altså også betale sig økonomisk at tage sikkerhedsbrillerne på og se arbejdspladsen i det lys. Men hvorfor sker der så stadigvæk arbejdsulykker? Ja, et er jo at have en overordnet strategi for, at man skal bekæmpe ulykker til søs, at man i rederiet har en overordnet strategi for det, og i det virkelige liv kan det jo så komme i hård konkurrence med den dagligdag, der er i skibene, hvor tingene skal gå stærkt, og hvor man skal hurtigt ind og ud af havn og så videre, hvor man af den grund kan have lidt vanskeligt med at leve op til sådan de overordnede målsætninger om, at altid at gøre tingene på den rette måde, så at sige. Fordi alle ved jo godt, hvordan den rette måde er. Men da det jo ofte tager længere tid end at gøre det
på den måske ikke så korrekte måde, det gør jo, at man så selvfølgelig, der vil vi mennesker altid have en tendens til at springe over, hvor geder er lavest, og tage chancer. Og der kan et hårdt arbejdspres jo være medvirkende til, at man tager flere chancer, som man i og for sig godt kender risikoen for. Det er en situation, Heidi og Carl Christian kan tale med om. Du står jo mange gange i en presset situation, og der er travlt, og jamen altså, dine kollegaer, de har måske ikke fri, før du er færdig, eller fordi I skal hjælpes om at gøre rent til sidst, eller et eller andet. Altså. Så det er jo også lidt med gruppepres at gøre måske, eller ikke til gruppepres, men der er jo den der med, at når vi skal være færdige, og vi er fri, når vi alle sammen er færdige, jamen altså, så er det en mand, der står og sænker de andre, hvis man ikke kan blive færdig. Jeg skulle have lavet også noget andet. Jeg har jo også en opgave nede i maskinen at lave. Jeg har mine runderinger i maskinrummet, som jeg også går og passer. Og de skal jo gerne i logbogen inden kl. 10 om formiddagen, så jeg havde sådan lidt halvt travlt. Så lidt havde jeg, og ja. Men jeg skulle nok ikke have haft så travlt, som jeg havde. Så havde måske ulykken ikke sket på den måde, som den er sket. Når indsatsen mod arbejdsulykker skal føres ud i livet, må alle være med, og her er det vigtigt, at den, der udfører det praktiske arbejde, har sikkerhedsbrillerne på. Er der steder, hvor sikkerheden kan diskuteres, så diskuter den. Er der steder, hvor sikkerheden kan forbedres, så sørg for, at den bliver forbedret. Diskuter sikkerhed med dine kolleger. Kom med idéer og forslag til dit sikkerhedsudvalg, og har I brug for at tale sikkerhed med nogen uden for skibet, så kontakt Søfartens Arbejdsmiljøråd. Her kan du altid få vejledning i at løse både store og små problemer med hensyn til sikkerhed. Og behold så de der sikkerhedsbriller på, når du går på arbejde. Set gennem de briller vil du nemlig være nødt til at stille dig selv en masse spørgsmål i løbet af dagen. Huskede jeg at tørre olien op? Satte jeg værktøjet på plads? Surede jeg stigen? Og så videre, og så videre. Ingen kender dit skib bedre end dig og dine kolleger. Så brug hinanden til at få den daglige sikkerhed i top, og skån ikke hinanden. Sig til, hvis nogen glemmer sikkerhedsbrillerne. Også selvom det er en overordnet. Jeg fornemmede sådan stadigvæk under indsejling. Det er en udbredt misforståelse at påtage sig en opgave, man selv mener, kan føre til en arbejdsulykke. Jamen altså, hvis jeg stod over for sådan en maskine i dag, og jeg tænkte ved mig selv, at den er for farlig at arbejde med, jamen altså, så vil jeg håbe på, at jeg havde mod til at sige, nej, den rører jeg ikke. Jeg mente ikke, at jeg kunne gå imod, hvad der Poulsen selv var sikkerhedsrepræsentant og så videre. Så ville jeg som ny mand, turde jeg simpelthen ikke sige ham imod og sige, jamen sådan gør vi det, og sådan gør vi det ikke. Det er måske nok forkert, det burde jeg nok have gjort, men man kan jo altid være bagklog. Af hensyn til sikkerheden er det vigtigt, at de forskellige redningsøvelser indgår i skibets beredskab. Men pas på, der sker for mange alvorlige ulykker i forbindelse med øvelserne. Jeg tror, at man skal passe på, at man ikke fokuserer for meget på tiden, når vi øver de her ting. Men i virkeligheden er mere om os med at kunne gøre tingene fornuftigt, og vi ved, hvad vi gør. Selve chancen med at tage dragter på og komme ud til båden, den kan man godt øve, den kan man godt gøre under tid og sige det. Men selve udsætningen, det er jo i virkeligheden et sikkerhedsmæssigt foretagende, og der bør vi nok passe på, at vi ikke forcerer tingene. I Søfartsstyrelsens handlingsplan hedder det, at styrelsens vision er, at arbejds- og levevilkårene, sikkerhed og sundhed i danske skibe skal være blandt de bedste i verden. Men hvilke konkrete værktøjer kan Søfartsstyrelsen tilbyde erhvervet? Altså vi har jo det, som vi kalder APV-værktøjet, det vil sige arbejdspladsvurderingen, som jo er noget, vi har regler og love om, skal foregå. Det er et arbejde, der skal foregå på skibet. Og det har vi jo kigget på i en hel del år, og også stillet krav om på skibene. Men kort fortalt, hvad er en APV, og hvilke krav stiller Søfartsstyrelsen til den? Jamen, arbejdspladsvurdering er jo ikke andet end, at arbejdslederen eller den, der udfører den pågældende arbejdsproces, der skal til at udføre den, tænker sig godt om, inden man går i gang, og siger, hvad kan der ske her? Hvad er det værste, der kan ske? Skriver det ned, så den, der kommer efter, og måske ikke er så erfaren, kan lære af det.
Så prioriterer man og ser, hvad er det vigtigste at få gjort her. Og så beskriver man, hvem der har ansvaret for, at det bliver gennemført på en ordentlig måde, og at de procedurer, der skal til, og de hjælpeværktøjer, der skal til, at de er til stede. Arbejdspladsvurdering, NIRMIS-registrering, en aktiv ledelse og en bevidst medarbejderstab. Det er altså nogle af de værktøjer, der kan bruges til at finde årsagerne til arbejdsulykker. Kun ved at finde årsagerne og fjerne dem, kan antallet af arbejdsulykker reduceres. Og så endnu et værktøj, du bør kende: registrering. Skulle uheldet være ude, er det vigtigt, at alle arbejdsulykker registreres. Når der er sket en ulykke ombord, en arbejdsulykke ombord i et skib, så er det vigtigt, at der foregår en registrering af den ulykke. Og det er der mange forskellige grunde til, at det kan være vigtigt. Der findes en speciel blanket, som man kan bruge til at registrere en ulykkeshændelse på, som indeholder en række kopier, og som så skal sendes de rigtige steder hen. Og den første af kopierne, det er til brug for Søfartsstyrelsen. Og den bruger Søfartsstyrelsen til at analysere de ulykker, som sker i handelsskibene, og dermed opsamle noget af den erfaring, som skabes rundt omkring, med henblik på, at man kan bruge den erfaring i ulykkesforebyggelsen. Den næste kopi, den er beregnet til forsikringsselskabet. Og det kan være af stor betydning for den enkelte søfarende, at den rent faktisk også bliver indsendt til forsikringsselskabet. Fordi viser det sig senere, at den her ulykke den medfører, at man får varige problemer, ja, så kan der komme at tale om erstatning, og så er det meget vigtigt, at der rent faktisk foreligger en dokumentation for, at der er sket en hændelse, og hvad det er for en hændelse, der er sket. Den tredje kopi i stakken, den er til den søfarende selv, og er udelukkende beregnet på, at den søfarende selv har et stykke papir på, at der rent faktisk er udfyldt en anmeldelse, også hvis der senere skulle blive nogle følger af skaden, hvor det kan være relevant at have den form for dokumentation. Så har man fået sådan en i hånden, så skal man sørge for rent faktisk at gemme den. Så er der en fjerde kopi, som er beregnet til skibets sikkerhedsudvalg. Og der er det hensigtsmæssigt hver eneste gang, at der sker en skade ombord, at sikkerhedsudvalget ombord rent faktisk gennemgår hændelsen. Og til hjælp for sikkerhedsudvalget, så er der bag på den fjerde kopi, altså den hvide kopi, der er et skema, som man kan bruge, så man kan lave en systematisk gennemgang af en skade fra den ene ende til den anden, og uddrage de erfaringer, som er værd at uddrage, og som man så kan bruge i ulykkesforebyggelsen ombord i det enkelte skib. Med en bred, målrettet indsats er det visionen at nedbringe antallet af arbejdsulykker betragteligt. Og det kan lade sig gøre. For uheld er nemlig ikke hemmelige.